Psych! Velkommen til SFO Kids. Det er længe siden, vi har lagt op. Men jeg vil i hvert fald bare lige sige, at jeg vil give nogle nye OB-rapporter. OB spillede jo 1-1 mod FC Nordsjælland. Mig og min far var se kampen fra klokken 2 til klokken 5, sådan cirka. Toget var helt sådan forsinket, da vi var derovre. Men det var i hvert fald en ret spændende kamp. Så der er jo vinterpause nu. OB ligger nummer 9. Og til jer, der ikke så min seneste video, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg har fået en ny træner, Søren Krog. Præcis. Og hvem er det nu, vi har? Reservetræner. Som er selve assistenttræner. Og han er en legende. Var det ikke noget med Juventus? Nej, Milan og Inter har Milan og Inter. Han er ikke trænet, er han i Inter? Nej, dog ikke. Det tror jeg, du havde fortalt mig. Han har spillet sammen med rigtig mange store spillere i Milan. Maldini for eksempel. Marco Maldini. Men han har jo også været på landshold. 108 landskampe. Boom! Hvem var det, der scorede for OB på forleden dag i søndags? Baskin. Kadri. Det scorede bare så til alle mål, men det var offside here, som FIFA siger. Ja, præcis. Så 9. plads, vinterpause. Så kommer der snart et transfervindue, der åbner igen. Ja, og der håber lige OB kan. De 50 millioner, de er solgt. Sabi for. Og min til. Ja, men til. Og Frøkær. Rolig nu, og Bremen. Også det. Alle de store transfer, tror jeg, de kan bruge nogle OB på. Og noget, jeg synes er meget irriterende, og mange OB-fans synes er meget irriterende. Direktøren for OB, tror jeg det var. Han har 1 milliard kroner. Han har legit 1 milliard. Hvis han har lyst, så kunne han købe Messi, hvis han har lyst. Men han tænker kun på sig selv. Han gider ikke. Det er i hvert fald nogle OB-fans, der synes. Så for eksempel mig. Ja, okay. Han kan jo bare bruge sådan 200 millioner. Altså det er mange penge, men for ham er det jo ikke så meget. Han har jo 1 milliard. Det er OB's ejer og bestyrelsesformand. Og det er det, der irriterer mig 100% meget. Ja. Det er spændende at se, hvordan de får brugt de der min millioner der. Og Sabi. Ja. Og Frøkær. Og Breum. Ja, jo, præcis. Og deres gamle anfører. Tværsgaard. Det Tværsgaard. Ja. Han blev solgt til Nordsjælland, som spiller mod. Har vi mere at sige, far? Det skulle lige være, du hilste på Victor. På stadion. Hvad mener du? Maskotten, var du nede og sige hej til? Nå ja. Han er stadig griner. Fedt. Hvis jeg møder ham, så siger jeg hej til ham. Han er griner. Tak fordi du med på den her video på SFO Kids. Det er længe siden vi uploader. Men vi er tilbage. Tak fordi du med. Vi ses. Reklame for mig selv. Den her slutningen af videoen. Jeg vil bare sige, at jeg har en Instagram, der hedder Vintage Fodboldtrøjer. Hvis I går ind og følger den, det vil jeg sætte super meget pris på. Jeg sælger fodboldtrøjer. Og hvis vi køber nogle, vil det støtte mig super meget. Men ellers kan I også bare følge den. Men så vil jeg også bare sige subscribe og like på den her YouTube-video. Vi ses.